Jeg forsøgte at holde op med at ryge et utal af gang, fordi jeg godt vidste, at det var usundt. Og også, der var også en eller anden skæv tankegang omkring, at når jeg ikke kunne holde op med at ryge, så kunne jeg heller ikke tillade mig at bruge sundhedssystemet. Og min læge tog heller ikke egentlig initiativ til det. Man kan sige, at jeg var jo i kontakt med ham rigtig mange gange i forbindelse med infektioner, jeg havde, eller når jeg skulle have penicillinkure eller andet. Men, og vi havde jo også snakket om, at det var ikke så godt at ryge. Men jeg lukkede øjnene.